Dette er historien om Robin Rubin på Frederiksberg. Det lignede en ruin. 1983's crack-epidemien var på sit højeste. Det var ingen fornøjelse at gå igennem Frederiksberg Allé. Kaotiske tilstande var hvad man kunne se. Kriminalitet, sadistiske mennesker, nekrofili, kannibalistiske tendenser. Overalt lå der affaldsbræt. Selv postbudet han var blevet psykopat. Alt sammen på grund af det crack-rock, der fik folk til at gå amok som Captain-hatter. De døde af det hver anden dag. Robin Rubin, han var manden bag. Sad og grinte i sit dunkle sind. Fik endnu et bundt penge stukket ind af vinduet til sin stretch-limousine. Afhængighed af en pengemaskine. Han sad med sin betaling i skødet. Så det crack-kokain til lokalmiljøet. Superflyvende Robin Rubin solgte crack-kokain. Yo, yo, 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack-kokain. Yo, yo, 1983 under crack-epidemien. Politiet havde fået et nyt makkerpar. Ove Werner og Jens Ocking nakker der. Superstridser der nød. 10 smørbrød, men allermest nød at se en narkokonge død. Ove sad bagrettet, mens Jens brættede emballagen til en lever på steg op med et snuptag. Det skulle nok blive en smuk dag, de var på en sag. Ventede foran et casino i en rød og hvid Ford Gran Torino. Pludselig kom Robin Rubin spangulerende ud af casinoet og lignede et svin. Med en prostitueret under hver arm, havde en hånd på hver barm. Han var et skarn. Ove og Jens steg ud af slæden, råbte afskum nægter på gaden. Men Robin havde en anden agenda. Han drak en flaske Branca Menta. Kastede den, ramte Ove på knæet. En af tøserne svingede med en cykelkæde. Disse piger var som Gaddafis livvagter. Slagter i stramme dragter. Jens greb sin skyder, jo, men den jammede, fordi den havde ligget oven i en krævet spandauer inde i øsen. Så han valgte i stedet for at sakse sparke tøsen, der stod nærmest. Hende, der stod fjernest, begyndte at kaste med kanyler fyldt med herpes. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yo, yo, i 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yo, yo, i 1983 under crack-epidemien. Livvagterne fik deres haler smort. Der blev hurtigt uskadeligt gjort. Jo, Robin Rubin hoppede ind i sit dollargrin. Speedede op, men der var trafikprop. Ove hæv ham ud af bilen. Fik ham hårdt såret på fortorvet. Gav ham med grov filen. Tæskede Robin vildt meget. Mens Jens røg smøger ned til filteret. Panser i fuld vigør. Fik Robin til at sutte på et dieseludstødningsrør. Ydmygede narkobaronen. Hæv ham derefter mandet på stationen. Hårdhændede afhøringsmetoder i et skummelt rum med spejlroder. Han kom ud mod en million i kaution. Robin Rubin var igen tilbage på stenbrug. Med hændet af sindssyge Bertram sparkede tilbage og drak sig herlarm. Tog til Donners sommerkoncert med lommerne fyldt med crack. Det skulle nok blive populært. De solgte til alle og enhver, til mindre årige, til alle der var der. Imens Donner spillede hot stuff, tog alle teenagerne et godt puff. Og de havde aldrig haft det federe. Og selvom de måske i fremtiden ville få det neder over at være blevet gjort til junkier, så havde de aldrig haft det funkier. De hyldede alle sammen den superfly Robin Rubin, for han var en cool guy. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yo, yo, i 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yo, yo, i 1983 under crack-epidemien. Efter at have solgt crack i store mængder, så Robin hvad det gjorde ved mennesker. De blev til zombier, til døden indtraf. Indsigten gjorde ham helt paf. Plade af skyld drog han mod syd, til et kloster i Bourgogne, hvor der sjældent var en lyd. Blev munk i benediktinerordnen, tjente herren fra tidligt om morgenen. Læste og bad, hjalp de fattige. Glæderne ved godhed var utallige. Fortidens synder føltes fjerne, når han helbredte de syge i skæret fra sin lanterne. Snart var der munkesermoni, den største i 1980'ernes årti. En masse tid og energi blev offret på at rengøre og klargøre klostret. Munke fra mange egne ankom,
fra Milano, Provence og Rom. Robin havde fået opgaven at samle røgelsesurterne fra køkkenhaven. De skulle antændes under ceremoniens højdepunkt, der mellem munkene skulle de gå rundt, så aromaen kunne blive inhaleret, imens hellige tekster blev reciteret. Men i køkkenhaven red Robin om på foden og tabte røgelsen helt ud i floden. Den sank til bunds og var væk. Jo, Robin var ved at få et psykisk knæk. Han tænkte sig om, havde kun et valg. Han løb ned og foretog et telefonopkald. Ceremonien begyndte, biskoppen forkyndte og kom til sidst med et ønske om at lade røgelsen blive tændt. Robin trådte frem, alle ventede spændt. Indholdet fra en papirspose blev lagt på et fad og begyndte at åse. Munkene inhalerede og blev insane. Det var crack cocaine. Og de havde aldrig haft det federe. Og selvom de måske i fremtiden ville få det nedre over at være blevet gjort til junkier, så havde de aldrig haft det funkier. De hyldede alle sammen den superfly Robin Rubin, for han var en cool guy. Superflyvende Robin Rubin solgte crack cocaine. Yeah, yeah. I 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack-kokain. Yeah, yeah. I 1983 under crack-epidemien. Crack the whack, så sig nej til stoffer.